Goddag. Vi er her i dag sammen med... NFS Grundtvig. Øj, hvor fint. Hvad hedder de? Du er jo lidt en kendt forfatter. Hvad for en uddannelse har du egentlig? Ja, jeg er uddannet præst. Det var noget, jeg besluttede efter min ungdom. Eller i min ungdom. Da jeg følte, at Gud han stod mig nært. Han har været som en fader for mig. Det er meget smukt, det er. Hvad hedder de? Nu nævner du, at Gud er din fader. Er der andre mennesker, du ligesom drager inspiration fra? Jo, ikke blot Gud. Men der er også en anden. Jeg er William Shakespeare. Der har været mig en kæmpe inspiration. Altså, han var som en onkel for mig, hvis Gud var min fader. Han har virkelig hjulpet mig med mit eget skriftsprog. Og jeg voksede op, hvor jeg læste det. Jeg følte det helt hvor fantastisk det var. Så altså, nu står vi jo herude. Kan du forklare os, hvorfor det er, at vi står herude på en mark? Det er skam et fantastisk spørgsmål. Altså, jeg har jo været skrevet i romantikken. Og hvad handler romantikken om? Jo, naturen. Den prægtige danske natur. Noget, som man ikke kan være andet end stolt over. Jeg får næsten tårer i øjnene bare at se på det. Og ikke blot det, men vi har jo også en god fortid. Hvor vi har vores oldiske guder, som blandt andet mine første værker handlede om. Ja, og så har jeg også skrevet om Gud, selvfølgelig, som tidligere nævnt. Men det er vel essensen af romantikken. Naturen, følelserne og Gud. Hvordan ser du dig selv sådan, ligesom, i forhold til andre digtere? Ligesom? Altså, nu er det ikke for at lyve hårdmodigt. Men jeg er nok en af de stærkeste byggesten